Så tager vi kødet og skærer det, så det står nogenlunde lige. Skærer jeg lige kanterne til. Det er for sidste gang for påskublet tid til København. Vi skal have fat i en sparet affære fra Københavnsområdet, der er blevet fundet en kæmpe parti pilmøbler i rummet. Mange er deltaget og købt pilmøbler. Lorraine her, som vi ikke har været på bane med krimjagten her, har også fingret... Og hvad er det her ved? Det må være sinnap. Ja. Ja. Hvis der er nogen, der har gjort noget ulovligt her, så er det jo til synligheden i hvert fald til folk, der står bag den her hjemmeside. Hvor er det i sådan noget her, det er ulovligt? Man må ikke sælge produkter, man må ikke vise det for almindeligheden, man må ikke sætte noget på sin stilling eksempelvis, invitere folk til at komme og kigge på sin stol. Man må ikke engang give det til sin bror eksempelvis. Man må sidde i det, så længe man har lyst til, og så kan man ellers distribuere produkter. Det er åbner simpelthen her i øvrigt. Jeg kan faktisk rigtig godt lide noget her med det ældre her. Ja, det lyder Jesper Borg. Evidens er, han kan faktisk rigtig godt lide det. Så er han færdig. Tak.